Jeg vil gerne forklare noget formål og teori for det her forsøg, som mig og Nicoline har lavet, og det er forsøget om bestemmelse af saltindhold i knækbrød via fældningstitrering. Og formålet med det her forsøg, det er at finde den ukendte stofmængdekoncentration af salt i knækbrød via titrering. Og ved den her metode, der benytter vi ligesom at vi ved, at salt består af Na+ og Cl-ioner, og også den viden, vi har, at klorid det danner et hvidt bundfald, når det blandes med sølvioner. Og i det her eksperiment, der skal der tilsættes præcis så meget sølvnitrat, som herfra vi får vores sølvioner, at klorid har reageret, men ikke mere. Vi skal nå et ekvivalenspunkt. Og indikatoren i det her eksperiment, det hedder 2,7 dichlorfluoroscin, som forkortes til DCF. Og DCF det danner et lyst eller pinkfarvet bundfald, når den blandes med sølvioner. Og det vil sige, når der ikke længere er Cl-ioner i væsken, der kan reagere med Na+-ionerne, så vil DCF, den her indikator, danne en farvet forbindelse med Ag+-ionerne, og væsken vil dermed blive pink. Jeg vil gerne fortælle noget om udstyr og opstilling, og så derefter så gennemgår jeg lige de resultater, som vi fik gennem forsøget. Og til det her forsøg, der har vi brugt en sprøjte med en kanyle, som kunne indeholde 1 ml. Så har vi brugt en 5 ml konisk kolbe, et 5 ml bæreglas, en magnet og en magnetomrører, den her knækbrødsopløsning, og så 0,1 molær AgNO3, som er vores sølvnitrat, og så vores indikator DCF, som er på 0,1%. Ja, og det første vi gjorde, det var at tage 2 ml fra vores knækbrødsopløsning op i en pipette, og den her saltopløsning, den puttede vi så fra pipetten og over i den koniske kolbe. Derefter der tilsatte vi en dråbe af vores indikator, som var den her DCF, og så fylder vi et bæreglas halvt op med sølvnitrat, hvorfra vi så kan tage vores kanyle og fylde den helt op. Når vi så har fyldt den her sprøjte, så vejer vi den, som også så får vi det resultat, som hedder M40 her i første titrering, M40 sprøjte plus AgNO3. Så begyndte vi så at titrere på vores indhold i den koniske kolbe, og det gjorde vi ved at putte en magnet ned i kolben og sætte den oven på den her magnetomrøren. Og derefter der tog vi den her kanyle, eller den her sprøjte med AgNO3 i, tog vi så og tilsat indtil vi nåede det her ekvivalenspunkt, og opløsningen dermed blev sådan pink eller ferskenfarvet. Og så da kolben skiftede farve, så vidste vi ligesom, at al klorid var bundfældet, og der skulle derfor ikke tilsættes mere af det her sølvnitrat i vores opløsning. Og så varede vi igen sprøjten, hvor at de her rester af sølvnitraten den var i, fordi vi brugte ikke alt indholdet i sprøjten. Og der fik vi så M efter, her i første titrering stadigvæk, der fik vi M efter, som altså også er sprøjte plus AgNO3. Og så gentog vi den her titrering for, at vores resultater blev så nøjagtigt som muligt. Og i anden titrering, der så tallene, altså de lå meget opad, men de var dog stadig lidt anderledes, så vi blev nødt til at lave så kom vi så frem til det her gennemsnit, som også er det, vi bruger i vores senere beregninger, som altså gennemsnittet af AgNO3 i milliliter er 0,465 gram. Jeg vil forklare lidt om sikkerheden, og sikkerheden det er først og fremmest husk handsker, fordi når du omgås det sølvnitrat, så skal du ikke have det på hænderne. Anden ting det er briller, for du skal selvfølgelig ikke have noget af de her stoffer eller det her sølvnitrat i øjnene. Tredje ting, det er, når du ender med resten af sølvnitraten, så må du aldrig nogensinde hælde det i vasken, fordi at så kommer det ud og skader grundvandet og miljøet. Så derfor skal du altid putte din affaldsdunk, som også står under sådan en hætte.
Sidste ting, det var sikkerhedshæt på kanylen, fordi kanylen den er meget skarp, og derfor skal du altid putte sikkerhedshæt på. Ja, jeg vil gerne gennemgå arbejdsspørgsmål 1-4, og hvis vi bare starter med 1'eren. Bestem stofmængden af AgNO3 i den tilsatte volumen 0,1 molær AgNO3. Ja, og jeg starter så med at opskrive min formel for stofmængdekoncentrationen. Og vi har de forskellige enheder, blandt andet N, som er stofmængden, som også er den, jeg gerne vil finde. Og C er stofmængdekoncentrationen, og V er volumen. Jeg kender C og V, og derfor har vi også lavet lidt om på formlen, så den kommer til at hedde N er lige med C gange V. Jeg starter så med at indsætte mine kendte værdier, og jeg har det her med AgNO3 1 molær. Det er så 0,1 gange fra vores tidligere resultater gennemsnittet af den tilsatte AgNO3 i forsøget, altså 0,465, og det giver så 0,0465 minimol. Ja, og hvis vi så går videre til spørgsmål 2. Hvor stor stofmængde Ag plus er tilsat? Hvert mol AgNO3, det giver 1 mol Ag+. Man kan derfor sige, at AgNO3 og Ag+ er lige hinanden. Og de er dermed også i forholdet 1:1, og Ag+ bliver så det samme som resultatet ovenover, 0,0465 minimol. Hvor stor en stofmængde Cl- indeholder 2,00 ml saltopløsning fra knækbrødet? Da Ag+ og Cl- de neutraliserer hinanden og reagerer i forholdet 1:1, som også nævnt før. Det kan så også, at Cl- så er lige med 0,0465 minimol, og det kan også ses i reaktionsskemaet, som er opskrevet herovre, hvor Ag+ plus Cl- bliver til AgCl, fordi de reagerer i forholdet 1:1, og der er altså ikke nogen koefficienter foran. Ja. Og så videre til spørgsmål 4. Beregn den aktuelle stofmængdekoncentration af klorid Cl- i opløsning fra knækbrødet. Ja. Jeg vil gerne beregne den aktuelle stofmængdekoncentration, og der hedder formlen C. Der har jeg bare sat Cl- N, men C er lige med N over V, hvor at C er den aktuelle stofmængdekoncentration, N er stofmængden, og V er volumen. Og jeg har min stofmængde fra tidligere beregninger, som er 0,0465 minimol, og jeg har volumen på den her saltopløsning, som er 2 ml. Dem dividerer jeg så med hinanden og får resultatet, at den aktuelle stofmængdekoncentration af Cl- er lige med 0,02325 molær. Jeg vil gerne forklare de sidste 4 spørgsmål. Arbejdsspørgsmål. Vi starter med spørgsmål 5, hvor Ja. Antag, at Cl- udelukkende findes sammen med Na+-ioner, og beregn massen af NaCl i 2,00 ml saltopløsning fra knækbrødet. Ja. Og da det jo så er massen, vi skal finde ud af, så bruger vi den her formel, som hedder lille m lige med store m gange n. Lille m, det er massen. Store m, det er den molare masse, som er regnet i gram per mol. Så har vi n, som er stofmængden, og det er regnet i mol. Og massen, det er jo så regnet i gram. Vi kender n allerede, og det gør vi fra de tidligere resultater, vi har. Så derfor, da vi skal finde massen, så prøver vi at finde os frem til, hvad den store m er, altså den molare masse. Store m, det er jo NaCl, som vi gerne vil finde, og derfor går vi så ind i det periodiske system, finder ud af, hvad NA's tal er, og hvad Cl's tal er. Na, det er 22,99, og så siger vi selvfølgelig plus
Cl, hvilket er 35,45. Det giver så 58,44 gram per mol, og det er så vores store M. Vi kender derfor nu vores store M og vores lille n, og kan derfor gange det sammen nu, for at finde massen. Vores gamle resultat af n, det var jo så 0,0465, som vi har fået de tidligere opgaver, ganget med vores nye resultat, og det giver derfor 2,72 mg. Så opgave 6. Ja. Beregn massen af NaCl i den opløste knækbrød. Yes. Vi har V total, som er 2,00 ml. Derfra kører vi videre med vores gamle resultat, som vi fandt tidligere, lige før, som er 2,72 mg. Det skal vi gange med 100 for at få fra milligram til milliliter. Og det gør vi simpelthen ved at sige 2,72 gange 100. Det bliver derfor 272 milliliter, så det er nemmere at regne ud. 272 milliliter, det dividerer vi som 1000, fordi at 1000, der skal 1000 gram til 1 kilo. Og det bliver så derfor derefter 0,272 gram. Ja. Spørgsmål 7. Beregn og angiv knækbrødets saltindhold i masseprocent. Vi bruger derfor vores gamle resultat 0,272 gram og dividerer med, med den vægt af knækbrød, vi har brugt, og det er så 13,13 gram. Det ganger vi med 100 for at få det i procent, og det giver så derfor 2,1%. Ja. Spørgsmål 8. Sammenlign den målte masseprocent med deklarationen eller opskriften. Da vi kiggede på opskriften eller deklarationen, der fandt vi ud af, at der var 0,15 gram. Det dividerer vi jo så med vores brugte knækbrødsmasse, som er 13,13 gram, og ganger med 100 for at få det i procent af den her saltindhold. Det fik vi til 1,14%. Derfor kan vi jo så se, at der er forskel på vores fundne resultat fra eksperimentet og vores resultat fra selve deklarationen. Vi gjorde så derfor 2 forskellige måder for at finde ud af, hvad forskellen på vores resultat og deklarationsresultat var. Det første vi gjorde, det var at sige, at vores resultat 2,1% minus med 1,14%, og derfor får vi så 0,96% i forskel. Altså det er ikke noget med, at der er 0,96% fra de her to, men det er der i tal. Vores anden metode var simpelthen at dividere dem, så vi kunne se, hvor meget det var steget, og det er simpelthen steget med 184,2%. Ud fra vores resultater fra forsøget, der kan vi konkludere, at vores saltopløsning indeholder mere salt end deklareret på pakken. Vi kan derfor konkludere, at saltkoncentrationen er højere, jo længere tid sådan en saltopløsning står.